Hey Chris. Hey Elman. Du kom lige forbi på sådan en fræk rød satan der. Det er præcis, mand. Det er præcis. Ej, det er lidt snød, fordi du har været hernede en gang før. Jeg har fået lov at låne din fugl herover hurtigt, Carl. Ja, yeah, det er præcis. Det er præcis. Det er, den ser fræk ud. Dejlig grøn farve. Jamen, den er ikke så mandig, som den burde være, måske. Ej, nej, vi kan ikke alle sammen. Hvis vi alle er mandige, er ingen mandige. Er det ikke sådan, man siger? Jo, lige præcis. Lige præcis. Ja. Men du har lovet at hjælpe mig lidt med sådan et drageæg. Eller vivinæg, eller hvordan du nu udtaler det. Lige præcis. Lige præcis. Så. Men jeg tænker, at hvis du hopper op på den røde, så hopper jeg op på den grønne, og så følger jeg sådan set bare efter dig. Jamen, det er jo fantastisk. Så kan jeg jo fortælle lidt omkring undervejs, hvordan det kommer til at fungere det her sådan set lidt. Det vi skal jo op, de er hurtige, de her fugle. Nej, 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 de er hurtige. Jamen, det er rent jo 16 fly, mand. Wow, det er hurtigt. Altså, for meget movement speed er du på den, der må lige se. 288, hold da op. Ja. Ja. Nå ja, du fortæller bare, hvad der skal ske. Jeg yes. Lytte lidt. Præcis. Jamen, det vi skal ned og have fundet nogle Wyvern's Nest, altså Wyvern Redder, som de hedder, med drage i. Og de spawner faktisk i alt fra 0 til 180 ringe, de Wyvern's æg der. Hold op. Ja, så, men ellers som alle andre dyr herinde, så er det jo level 120, de er i max level. Så det er lidt sjovt, faktisk. Okay, og hvad med æggene? Er de også i levels, eller er de bare æg? Jamen, de er æg, men deres forældre er samme level, så man kan sige, de er jo garanteret i det level, som forældrene nu er. Så den vej rundt er der ikke noget mulig mark i det. Ah, på den måde, okay. Smart. Lige præcis. Ikke smart. Men altså, jeg sidder jo lidt med den fornemmelse af, at hvis vi skal ind og stille æg fra nogle forældre, så er det vel der, vi skal bruge de hurtige Argentavis til at komme afsted, er det ikke? Der er en grund til, at du får hulkær, nemlig. de bliver vel ikke så glade, kunne jeg gå ud fra. Altså, det er sådan, lige så snart, at vi har taget et æg, så samtlige Wyverns, der er i nærheden. De bliver sure, simpelthen. Lige præcis. Og det er alle sammen. Det er alle sammen. Ja, okay. Nå, det er så. Hold da op, jeg kan også ikke flyve nogle drage-lignende ting rundt dernede. Ja, lige præcis. Det er sådan en dragesprække, kan man sige, der er i hele mappet, hvor de ligger de her æg i. Wow. Ej, det ser vildt ud det her. Lige med den kløft nede her mellem ørken og bjergeområdet. Ej, det ser vildt ud. Det ser mega vildt ud. Mega, mega vildt ud. Hold da op, og så er der... Ej, der er sådan en helt laberrand dernede. Wow. Hvor hostile er de der drage? Sådan rimelig, altså de har en fornuftig aggro distance, kan man sige, altså hvor de begynder at blive vrede, ikke? Altså. Så. Jo. Men det er jo sådan, der findes tre af dem, altså tre forskellige slags. Mhm. Og jeg ved ikke, hvad du har tænkt dig, når jeg siger poison, lightning og fire. Det er lidt ligesom Pokémon, kan man sige. Jamen, hvis det er ligesom fra modded ark. Dur Poison Dragon, så kan man bruge den til at tranke andet ned med? Nej, desværre ikke. Desværre ikke. Okay. Det har Ark ikke valgt at tilføje. Så jeg synes også, det kunne have været rimelig nice. Okay. Så er der så nogen betydelig damage forskel, eller snakker vi umiddelbart kun kosmetiske forskel? Altså, hvis jeg må rådgive dig omkring det, det må jeg nok godt, så vil jeg råde dig til at tage en fire. Det er også det, jeg helst vil, hvis det, når poison ikke gør, at man kan bedøve noget. Lige præcis, lige præcis. Så det er de umiddelbart det, jeg vil råde dig til. Okay, jamen så er det sådan en, vi går med. Er det ikke det, vi går efter? Hvis vi kan finde den, ellers så kan en anden også gå. Jamen altså, en lightning er også super, super fed. Det er slet ikke det, men altså, enten fire eller en lightning. Det er det, jeg plejer at sige, inden jeg tager herned. Okay, så. Okay. Okay. Hvad kigger vi så på, hvordan... Nå, du flyver ned her. Jeg ved ikke helt, hvordan det ser ud, det vi kigger efter, og hvor vi skal se. Det er sådan nogle huller herinde. Nå, sådan der, okay. De her huller herinde, der plejer at være redder inde i.
Nu kan du se, at vi er angrebet allerede. Det er bare om at komme væk nu. Ja, hold da op. Okay, jeg kunne se, at din hurtige karl her, den er ikke helt svag, så... Ej, nej, bestemt ikke. Så jeg bruger dem faktisk til at dræbe Rivens med os. Så... Jeg kan godt se, at der er en redde her. Ja. Der ligger æg i. Farver æg? Det er grønt, så det må være en poison. Lige præcis. Okay, jamen det, så er jeg lidt med på, hvad der sker her. Sådan. Nu er jeg lige rundt her og kigge. Og så står levels, det står selvfølgelig derpå. Det eneste, du sådan set skal være opmærksom på, det er i forhold til de her Wiggins her. At poison, det slår dig ihjel. Hvor at fire og lightning, det slår din fugl ihjel. Okay. Yes. Smart. Ja, så er der jo fordel. Ja, så kan jeg jo regne ud, der er lidt fordel. Alt afhængig af, hvad man skal jo ikke med. Så der er en mening med dragerne på den måde. Altså rent pvp-mæssigt, der er en poison, den er jo genial jo. Altså. Ja. Hvis man kan ramme med den, selvfølgelig. Ja. Hold her. Det var noget, der er slået efter mig der. Der er fyldt med drager. Nu flyver jeg lige op med en hold. Ja, men jeg kan godt se, at du bliver skudt efter. Ja, jeg lever livet farligt. Ej, der er tre efter mig. Tre eller fire efter mig. Nu flyver vi lige lidt væk, så jeg kan få noget akro væk. Hold da op. Jamen, det er hurtigt, Karl. Heldigvis perfekt ting, jo. Og silver der også. Jeg har fundet level 44 lightning af. Ikke dårligt. Nej, det er faktisk ganske fornuftigt starter level, kan man sige. Så der er... Det husker vi lige i hvert fald. Level 44. Nice. Okay, jeg kigger lige herover. Der må være nogle drager, der ikke er sure på mig herover. Så, der er lidt køligere hernede ved lavet, end der er ude i ørkenen. Ja, en lille smule faktisk. Utroligt nok, ikke? Jo. Men selvfølgelig, det er også en ørken, men alligevel lava, det burde jo bare give en anden varme. Det burde give en helt anden varme, jo. Altså, det burde jo nærmest svede i el, jo. Der var et fire her. Lad os se, hvad level det var. Level 4. Ej, det er måske ikke så godt. Så er det nok bedre med sådan en lightning indtil videre, ikke? Jo. Level 4. Okay. Det er nok også det ringeste, jeg har set herinde overhovedet. Jeg har faktisk et level 132 Fire A, der ligger hjemme i mit køleskab. Hold da jo. Godt nok lidt af en base, hva'? Det må man sige. 132? Ja. Hvad går de op til? Jamen, som sagt, op til 180. 180, ja, okay. Ja, for Women's der. Wow, det er så det eneste nye, der går helt der. Eller det eneste nu ting, der går derop? Jamen, det jeg har fået at vide nu har jeg har skrevet lidt med de der ARK developers der, input forum, og hvor man kunne sidde og stille spørgsmål. Det var, at det var fordi, at de der, det er noget med, at når de breeder de der weapons der, så har de en anden form for gange level cap, kan man sige, de kan få. Okay. Det er sådan lidt kompliceret, det er sådan lidt nørd. Ja, okay. Ja. Nå ja, men det gør der ikke noget. En høj level drage, det er altid rart. Please. Ja, jeg bliver ved med at komme tilbage til den her poison ting. Hvad level er den egentlig? Nu kigger jeg lige. 36. Men du havde 44 lightning, et eller andet æg derovre i sted. Er din lyd? Er du der stadig? det er Asger. Det er Asger. Det er firewaven efter mig. Kan de også gøre det helt ned på bunden, de der redder? Kunne de vel kun i? Ja, de ligger ind. De ligger kun ind i de der kasser der, kan man sige. Nå, ja, okay. Heldigvis.
Der var poison af mere. Er det 36'eren? Pas det noget, jeg engang se. Nå, ah, okay. Nu har jeg både en fire og en poison efter mig. Det er populært. Det bliver man hurtigt. Ja, det bliver man hurtigt herinde. Ja, hold da op. Der er en redde der, hvad er det? Ja, poison egg, okay. Ja, det er to poison egg. Hold da. Godt nok suger de der, nå der var du. Ja, der var jeg. Det der lightning der, det er det bedste, vi har lige pt. Godt, så sådan ud. Okay, vi har ikke fundet noget mere interessant end det her level 44 lightning Vivien æg. Og jeg prøver at samle op lige om lidt, men vi håber ikke, det spoiler. Det har lidt været tilfældet med de fleste af de æg, vi har samlet op. Okay, jeg prøver at samle op, og så over på den fugl der. Ja. Væk, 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 væk. Det skal den her vej. Jeg har det ikke. Det er bagved. Der bagved. Ja, jeg skal den her væk, men det ægget er der ikke. Ej, rip. Rip, mand. Nej. Så må vi finde et andet. Ja, lige præcis, mand. Jamen, vi må hellere vende tilbage, når vi har fundet det. Så. Ja, så er jeg gerne for. Okay, vi er over i Chris' base lige nu. Kæmpe base, fyldt med drager og alt muligt andet godt. vi besluttede os lige for at tage en lille pause, fordi at alt, hvad vi fandt, det var kun low-level poison vivens, og det var ikke lige det, vi gik efter. Men Chris, nej. Han har fortalt mig, at han rent faktisk har et level 44 strømdrag ikke inde i hans køleskab. Og det må jeg gerne få, siger han. Så det vi gør er, at vi prøver at udklække det her. Chris har fortalt, hvis vi tænder alle de her torches her, så virker det som en dragudklækker. Lige præcis. Planen er bare, at vi gør det. Og Chris har også selv et æg, han skal udklække, så det bliver den helt store udklækkedag simpelthen. Det bliver en perfekt dag, mand. Så vi skal bare have klikket de der i. Så skal vi bare give den max gas. Og husk, når du skal ikke trykke use item. Så jeg tager bare ikke ud her og putter ind i inventory. Yes, okay, nu har jeg det. Yes, fint. Ej, det ser fedt ud, når det bliver ved at mærke nogen her. Det er perfekt. Okay, der er alligevel en dag til det spoiler, det er rimelig godt. Så behøver jeg ikke være nervøs for det. Lige præcis. Og husk nu, ikke tryk use item. Okay, men hvordan skal jeg gøre nu? Skal jeg putte det ned på hotbaren, eller hvad? Nej. Behold det i dit inventory. Ja. Og så hold din mus over den, og så tryk O. Faktisk det bedste. Så får jeg lige lidt ind. Hold da op, det er kæmpestort det der, mand. Det er mega stort, og så level 132. Ej. Så står de simpelthen bare der. Så. De er jo kæmpe store. Jamen. Hvordan bliver fedt. Sådan et lille æg til sådan et kæmpe æg? Det er jo ikke, det giver ikke mening. Nej vel? Nå, ja, jeg skal ikke brokke mig, det ser langfedt ud sådan her. Det er rigtig fedt. Så kan vi se nede i bunden, hvor lang tid det tager. To cold city. No. Vi mangler nogle flere standing torches, kan jeg se. Det må du bare lige smide nogle af dem på. Hvad er det kost? Wow, der er det ellers så mange, at det næsten bliver helt ubehageligt for frameraten, så. Altså, det er ikke det bedste til at optage med, kan man sige. Nej. Men Sådan er det.
Ja, jeg er fan af det her drage nu. Det kan jeg godt lide. Jeg tænker, at måske er du frisk med noget mere jagt på et andet tidspunkt. Jo, det kunne sagtens være. Jeg kommer med nogle flere. Der var også en, der ikke er tændt. Det er en, den kan jeg lige udskifte. Og så sætter jeg den nye herind, jo. Vi har smås til video. Yeah. Oh, nu begynder der noget. Nu står der ikke too cold på din incubating. Ja, incubating. Ej, hvor fedt. Hvad siger også de? Ej, hvor nice. Fedt. Det er jo sindssygt lækkert, det her. Ej, det går faktisk også forholdsvis hurtigt. De er hurtigere, og det er jo meget højere level, ikke det her? Jamen det betyder faktisk ikke noget, sjovt nok. Sjovt nok, så betyder det ikke noget i forhold til klækningen der. Så betyder det ikke rigtig noget, så det er faktisk meget fedt. Okay, det er så først, når man skal have dem til at blive voksen, eller hvad, det har en betydning? Eller er der overhovedet nogen betydning? Ja, både og. Altså, jeg har ikke... Der er det få minutter, altså det vi snakker om. Ja, okay. Der kan man bare se. Så det er ikke det vilde, der sådan er af forskel. Okay. Men hvad var, du nævnte noget om, at der var et step 2 i det her, udover at når det er klækket, så er det noget med, at de skulle have noget mælk, har jeg hørt dig sige. Lige præcis. Desværre skal vi skal ud og enten at slå en mor ihjel til de her KA'er her, altså en female weapon. Vi skal ikke slå hende ihjel, vi skal bare have hende trinket faktisk. Så det var lidt planen, at vi skulle ud og selvfølgelig finde noget at spise til de her kære weapons her. Okay, jamen det kan være, at vi skal klippe til, at de udklækker de her. Det tænker jeg, vi skal. Så er det det, vi gør. Ja, mig. Hvor er den cool. De er mega fede. Wow. Ej, de ser fuldstændig vildt ud med alt det lys, der er for de her. Imprint på den. Skal jeg bare gøre det nu? Ja, bare sgu ikke. Ej, så fik den. Så er det min drag. Nice. Jeg må også lige gå lidt væk, jeg er ved at dø. Og nu er jeg ved at dø af kugle herovre. Ej, men det er jo rent lidt ned. Wow. De her er mega cool, de her. Okay, så vi har omtrent 9 minutter til at give dem noget, før de bliver skidt for kæde. Ja, der vil de i hvert fald, de vil gerne røre os ved i hvert fald til den side. Så vil de gerne have en eller anden form for kære. Okay. Så nu skal vi ud og fange en mor. Yes. Præcis. Lige husk at disable wandering på dem. Gør jeg lige. Det er disable wandering. Fedt. Sådan. Jeg sætter altså også lige min tænke passiv her. Fornuftigt. Passiv. Sådan der. Fordi vi er jo trods alt inde i din base. Den kan hurtigt blive slået ihjel med alle de store ting, du har. Ja, men alting er stadigvis passivt herinde, så der er ikke andet, når du gør noget, så... Men har du et spyglass? Nej, det har ikke endnu. Nå. No. Så er det godt, at jeg kan hjælpe dig på det punkt. Hvor er det her? Det ligner lige, der var sådan en faldlem ned her, så er det bare... Hvor der var noget til mig der? Lækker. Spyglass. Ja. Yeah. Det er sådan, det kan man ikke leve uden. Ej, lige præcis. Det beholder du bare så kød. Tak. Du har altså stadigvæk... jeg tror, du har en weapon at følge efter dig. Hvis du står som following. Den prøver jeg lige at kigge. Ja, det gør den. Okay, så fløjter vi lige en gang her. Sådan er det. Ja, okay, det var nok meget godt, du lige så den. Det havde jeg ikke set. Ja, så bliver du der, babydrag. Nå, skal vi ud og finde en mor, vi kan nappe? Det er det, vi skal. Lige først skal du have det her, i hvert fald. Se, hvad har vi her? Ej, en gun. Tranquilizer dart. Fedt! Yes. Så
Så smider lige den der ned, og... Ja, ej, sådan der. Godt, så... Oh. Nå, du samler dem op. Yes. Er stadig på jægerfly. Sådan der, afgurt. Så. Yes. Så det vi skal nu, det er, at vi skal have fundet en low-level mor i hvert fald. Så vi lige kan gå ned og få noget, noget lækkert noget til drageungerne. Vi er lidt nogle daredevils, vi gør det her om natten. Og der er to der. Den der. Nå. Nå, breather fire efter os. Det kan jeg slet ikke se. Kan ikke se det. Den kommer nu. Ja, det er okay. Så prøver jeg lige at tage gunnen frem her. Jamen er det ikke den? Den er 16, den der vi har efter os. Er det en female? Så er det bare. Lad os se igen. Ja, female fire. Perfekt. Den tager vi bare. Ja, okay, ja. Yes, okay, gunnen frem her. Jeg kan næsten ikke se den der. Okay, nu fire trunden vender om nu. Ja, nu. Det skal vi ikke have. Det kunne nok være, at den går næsten i et, men er det emne, når man hænger her? Jamen, der er jo gammel på, hvis det er. Sådan, ja, okay, nu kan jeg se noget. Sådan, mand. Ja, jeg ramte den fedt, mand. Yes. Stærkt. Okay, kom der, kom der her, dragbase. Kom her, kom her. Sådan, ja. Godt. Jeg tror, jeg rammer. Jeg er ikke sikker. Okay, der kunne jeg se, at den rammer. Ja, jo. Ja. Kom her, kom her, kom her. Ja. Okay, den ramte den. Det kunne jeg se. Så meget der. Det kunne vi se, ja. Jeg har godt til dig med at spille noget CSGO, kan jeg sige. Jeg siger, jeg har godt til dig med at spille noget CSGO, kan jeg sige. Jeg er nok den dårligste til CSGO, tror jeg. Kom nu herovre, Dragbas. Kom nu, vender den op. Jeg tror, jeg har ramt den tilbage mange gange. Næh, jeg kan godt være, den er træt af os. Ja, det kan selvfølgelig også være. Jeg vil bare tro, at den er bærbær. Så træt af, at den ligger sådan ned. Lov og håb, ikke? Fik nok. What? Kom ud, kom ud, Arbas. Flygter den bare? Det kan godt være, den flygter. Den skal ikke falde ned lige der. Og der kan den godt. Deroppe, det er så vildt ud. Kom så her, kom her, kom her, Arbas. Jeg har ramt den der. Yes. Garm så. Yeah. Yes. Og igen. Oh. Jeg er rimelig sikker på, at der er mange gange, jeg ikke har ramt den. Oh, ja. Man skal skyde lidt over, så rammer den. Det kan jeg se. Det kører jeg i hvert fald for dig. Jamen. Der faldt ned. Yes, det faldt ned, da. Sådan, nu skal den bare ikke blive spist. Så er det vigtigt, at du hopper ned og tager dens mælk. Og flytter ind i alle de her ting her. Du kan finde på at gøre sådan noget. Ja, okay, jeg tager bare alt mælken her. Jeg har 5 gange mælk. Yes. Perfekt. Jeg står stille her, så du gør mig. Tag mig. Jamen, jeg skal lige lidt væk. Sådan der. Sådan der. Fedt! Du kan se en, der flyver. Perfekt, ikke? Det er... Perfekt. Okay, der er alligevel 8 minutter på de her mælkeflasker, som på hverdvis gemmer sig ind i en drage. Ja. Fedt nok. Ja. Jeg glemmer sig til mig at give de her til dragerne. Det bliver sindssygt fedt lige at få en sådan drage der. Jamen, jeg tror også, de glæder sig mega meget til at få noget at spise. det kan man godt forstå, sådan en lille drage baby drage der.
Altså, jeg vil jo sige til hvert fald dem, der sidder og ser med i hvert fald. Altså, så er det vigtigt, at man husker, at dragens food er droppet så meget, at den selv spiser det. At du ikke går ind og bruger remote use item, fordi så kan du faktisk så vidt muligt måske risikere, at kunden skal bruge op til 2 mælk frem for de 5, der er der i. Så det er jo perfekt, hvis det er, at man kan gøre det sådan. Det er ikke sådan. Så det var lige sådan en lille råd herfra. Tip. Hvor højt kan den flyve? Jamen, du kan prøve at komme her. Så kan du gå over klippeskrænten her, faktisk. Nej. Lad os se, hvor blev du? Du rent. Ja. Nå, derovre. Du står og hopper derovre. Okay. Nej. Det skal nok gå fuldstændig galt, det her. Det virker som en falsk. Og så bare hoppe der. Woohoo! Nej. Wow. Og du kan jo dreje med den. Altså, du kigger jo bare den anden vej, og så drejer du. Fedt. Lad os se her. Prøv lige at komme ind i first person igen. Ja, så vender den rundt. Hold da op. Det virker ikke helt tilfreds. Jeg tænker på, når man drejer de der. Ej, så er det drivhus hernede. Ja. Det går sikkert, men langsomt nedad. Hold da om. Hvad der kommer der? Hvad må det være? Fedt. Ja, mega fedt. Mega fedt. Så, men altså, det er også sådan, hvordan man undgår fall damage. Det der. Ja, den er ret cool, den her, det synes jeg. Sådan der. Finder jeg lige JJ igen her. JJ. Der. Mega fedt navn. Ja, det var en sød seer. Nu må man sige. Hvor er den altså meget, meget tæt på at være voksen, den her. En også mere kære ham 22 sekunder. Nu når jeg lige. Jeg har lige 5 minutter. Måske får den det. Hold da op. Ja, de var allerede på størrelse med sådan en T-Rex. I længden måske. En eller anden cuddle med mig. Yes, jeg fik 100%, mand. Det var mega nice. Ja. Hold da helt op. 15.000 i liv næsten. Wow, det er en god base, du har fået der. Det må man sige. Han er også lidt blodig. Ja. Bare en lille smule. Det gør jeg, Momo. Momo var der. Ej, jeg tror ikke, jeg når at få 100%. Jeg er ret sikker på, at den bliver voksen lige om lidt. Det gør mine også. Mine bliver lige om straks. Jeg er så tæt på nu. Det er helt vanvittigt. Kom så, drag! Kom så! Ej, det er også lige meget. Det er 86%. Det er stadig okay. Ja, ganske fint. Kom så. Vi skal ud og flyve, ven. Vi skal ud og flyve. Altså, det største spørgsmål er jo sådan set bare, hvad de skal hedde. Men det er jo det. Men jeg ved i hvert fald, for min Raven, der kommer det til at gælde sig om, at der skal min mega, mega flink serie lige skal... Ja, det bliver min voksen. Det handler i hvert fald om, at de i hvert fald lige skal finde et mega fedt navn. Der blev den også voksen her. Ja, men det bliver fuldt voksen. Kan hjælpe lidt. Tror jeg ikke det? Jeg fik også level her. Okay, jeg bliver nødt til at sætte mig op på den. Fedt.
Der er simpelthen en drage. Spiser de kød, det gør de vel, ikke? De spiser kød, ja. Altså, det er herligt. Så det er jo bare perfekt, men inden flyver alt for langt væk, så har jeg noget til dig. Okay, ja, lækkert gaver, det kan jeg godt lide. Det tænker jeg nok. Det er altså noget, der kan hjælpe dig til at nok at komme lidt op i forhold til at få nogle flere fede dyr også. Okay. Og så er der... Ja, nu skal vi se her. Jeg ved ikke, om du har sådan et der, men nu får du det i hvert fald. Det får du nemlig brug for. Den der ting der, skal nemlig være der i. Bug repellent. Yes. Og der kommer en sadel til det dyr. Ej, en mantis sadel. Og en god en af slagsen. Og deathflame horn. Så kan jeg tæmme en mantis. Yes, mand. Jamen altså, jeg takker hele hjertet simpelthen. Jamen, velkommen, mand. Det er sgu mig, der takker. Det var mega fedt, du har lyst til at komme med og hjælpe med lidt røvenjagt og hygge med mig i dag. Jamen, selv tak. Det var super hyggeligt. Jo, tak. Så vil jeg flyve min drage hjem af, hvis jeg kan finde hjem. Det kan jeg godt forstå. Altså, du skal sådan bare følge floden ned. Så kommer du sådan set hjem over. Fedt. Jamen, det vil jeg så gøre. Vi ses bare egentlig også. Hej hej. Hej. Nå, og det var dagens eventyr med Alien, og de var mega, mega fed, synes jeg. Hvis I rigtig, rigtig godt kunne lide det her afsnit, så husk som altid at give det et kæmpe stort like. Eller, I skal ikke bare give den like, I skal jo fuldstændig smadre den der like-knap der. Som I plejer at gøre, som I altid har været mega, mega, mega awesome til at gøre. Så, men tusind tak, fordi I så med. Det sætter kæmpe, kæmpe stor pris på. Og så håber jeg, at vi ses igen til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Vault. Enten Scorched Earth, eller hvad jeg nu ellers skal finde på. Men tusind tak, fordi I så med, og du må have en rigtig, rigtig fed dag. Hey, man.